Hej, i den her video vil jeg vise, hvordan man smelter chokolade i vandbad. Start med at sætte en gryde over med vand. Den skal ikke fyldes helt op. Det skal være så, man kan sætte en skål eller en anden gryde oveni, uden at den rører ved vandet. Vandet det skal ikke koge, det må bare lige sådan begynde at danne bobler nede i bunden, så der kommer lidt damp op, og så begynder chokoladen lige så langsomt at smelte. Så skal der røres rundt i den, så vi får fordelt den varme, der allerede er i. Du kan se, at det begynder kun lige at boble. Så det skal altså ikke være ret varmt. Så den her damp her, den kommer op om den her gryde og smelter chokoladen lige så langsomt. Men husk at røre rundt, så vi får fordelt varmen i chokoladen. Her er de perfekte arbejdstemperaturer for de forskellige typer chokolade. Jeg håber, du kunne lide videoen. Hvis du gerne vil se flere, så kan du gå ind på justcook.tv eller følge mig på Facebook eller YouTube. Så kan du nemt følge med i, hvornår der kommer nye videoer op.